Jeg lagde lige mærke til noget, som jeg synes, jeg har set i en video for nylig. Jeg ved ikke, altså, når jeg kører op der, jeg må tage alarmen som ind i helvede. Og klokken er fucking 9. Halv 9. Så må man gerne lige larme lidt. Ups. Fuck, der er langt op. I'm sorry, men I had to do this. Det er 1. august i dag. Vi er på vej til Roskilde. Shoutout til ny dansk motovlogger, Copenhagen Husky. Jeg så lige det her. Jeg var lige nødt til lige at køre herop, fordi jeg smed et link til Copenhagen Huskys video i beskrivelsen. Det ser jo for porno ud, det her. Det er totalt sådan der. Hvad hedder sådan noget? Urban porn. Architecture porn i stedet for earth porn. Her. Wow. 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 Oh fuck af. Oh fuck af. Det var glat. Jesus. Okay. Jeg kan ikke køre så stærkt her. Åbenbart. Nogle steder, jeg skal bare ikke gøre det der, hvor de går sådan der, tror jeg. Der er okay greb her. Det er bare lige hernede, hvor der var helt fucked. Der føles også glat her. Ja, er du sindssyg. Nasty as fuck. What?